Hvis man ønsker at tage en eksisterende bane, eller en rute, man har kørt, så er der lidt forskellige måder at gøre det på. Hvis man nu tager den her eksisterende bane, og man vil gerne ændre retningen, så i stedet for at køre med uret, så kører man mod uret, man vil gerne sætte nogle banepunkter og sådan noget ind, så vil jeg lige prøve at vise det. Både her i webbrowseren på en PC, og så vil jeg selvfølgelig også vise senere, hvordan du gør det fra din mobiltelefon. Det er dog noget mere besværligt. Men her starter jeg med, at jeg har mine baner. Det er mine gemte baner, jeg kan gå ind og redigere i. Så har jeg min bane, og jeg kan begynde at redigere i den her bane. Det er selvfølgelig det letteste at gøre. Den vender jeg lige tilbage til. Jeg går lige ud af banen igen. Jeg har selvfølgelig også heroppe alle mine aktiviteter, og hvis jeg går ind, så er det jo alle de ruter, jeg har kørt sidst. Så hvis jeg går ind og tager her den bane, jeg har her, dukker den op her, hvor jeg har været ude på en lille køretur. Og det jeg så kan gøre heroppe i hjørnet, det er, at jeg kan gå ind og vælge og eksportere den til en GPX-fil. Jeg kan gå ind og redigere den, og jeg kan gå ind og gemme den i mine baner. Hvis jeg nu går ind og siger gem i mine baner, så kommer den her, og nu kan jeg rette navnet på den. Jeg kan gå ind på banen. Nu skal vi lige finde den her. Vi er jo ikke i Kansas. Vi skulle gerne her være i det jyske. Så har jeg min bane her. Den består af nogle punkter, som man kan gå ind, nogle waypoints, som man kan gå ind og rette på. Det letteste i første omgang, det er, at jeg kan gå op her i toppen og vælge skift retning, og så vil I kunne se, at nu står der for eksempel her 80 km. Hvis jeg skifter retning til originalen, så er det 20 km. Så på den måde, der kan jeg vælge, om jeg kører den ene vej eller den anden vej på ruten, og man vil også kunne se på højdekurven, at den retter sig med det samme. En anden ting, man kan gøre, det er, at her på ruten, hvis jeg ønsker at køre en anden vej, så kan jeg gå ind og klikke og sætte sådan et waypoint ind. Og står den lige og tænke det lidt, så kan jeg rykke den ned et sted, hvor jeg nu ønsker, at jeg skal cykle hen i det her tilfælde. Og så kan man se, så retter man banen. Hvis jeg ikke ønsker det her punkt, så når jeg klikker og holder venstre musetast lidt nede, så får jeg muligheden for at slette punktet, og så skulle den gerne hoppe tilbage til udgangspunktet. Det gør den så ikke lige her, men man kan jo tage fat i linjen og flytte den på plads. Så det er den måde, man kan finjustere sin bane, efter man har været ude og cykle, og så siger, jeg kunne godt lige tænke mig at køre en anden rute, så retter man det til, og det slår jo igennem med det samme på total antal kilometer og så videre med det samme. En anden ting, man kan gøre her, det er, at man kan tilføje det, der hedder banepunkter. Hvis jeg går op og klikker her på et banepunkt, så er der forskellige muligheder. Der er noget med afstande, der er noget hjælpestation, og der er den, jeg godt kan lide her, det er spisestedet. Og i det her tilfælde, så ved jeg heroppe i Nordsminde, så skal vi lige ind og have en is. Så det jeg vil gøre her, det er, at jeg vil gå ind og tilføje et spisested, og så kan jeg kalde den Nordsminde. Og jeg går ind og klikker på banen her. Sådan der. Og så får jeg mit spisepunkt på, og jeg kan gemme punktet. Og det gør nu, at når jeg sidder med min Garmin computer, så vil jeg kunne få et skærmbillede op, der fortæller mig, jamen du har 50 km hen til spisested. Så hvis man er ude på en længere tur, så kan man have flere steder, hvor man skal ind og have noget forplejning, så kan man lægge det på. Man har selvfølgelig også mulighed for med de her banepunkter, der er mange andre kategorier, man kan sætte stigninger på, hvor der kommer en tunnel. Man har nogle forskellige ting, man kan sætte ind, hvis man er interesseret i det. Så listen den er lang. Men nu har jeg rettet min bane og finjusteret den. Som sagt, jeg kan tilføje de her waypoints, flytte dem. Jeg kan gå ind og slette dem igen. Jeg kan tilføje de her banepunkter. Når jeg er færdig med det, så kan jeg gemme min bane under det navn. Jeg kan vælge igen, som jeg har vist i en forrige video,
om det er en privat, så er det kun mig, der har den. Jeg kan også vælge den offentlige, fordi hvis jeg vælger den offentlige, så har jeg muligheden for at sende et link til dem, jeg cykler med, så de også kan få banen ind på deres cykelcomputer. En anden måde, man kan rette sådan en bane her, det er, at man kan gå ind i de eksisterende baner, man har skabt på et tidspunkt, og dem finder man nede under træning og planlægning under baner, og der har man hele listen over de baner, man på et eller andet tidspunkt har været ude og enten cykle på, eller man har siddet og oprettet. Nede i den her liste, der vil jeg så kunne finde min testbane, som jeg lige havde oprettet. Den tager jeg lige og åbner. Det jeg kan gøre herinde, det er, at jeg kan gå ned og vælge at redigere den eksisterende bane, ligesom jeg viste lige før. Men hvis jeg skal for eksempel ændre retningen, så vil det måske være en god idé at lave en duplicate af den, altså lave en kopi af den, så jeg ikke kommer til at overskride den eksisterende. Hvis jeg går herind nu kan vi så også se, nu er det en kopi. Så kan jeg kalde den her mod uret, og så kan jeg gå op og skifte baneretningen, så er det altså den anden vej, vi kører. Og hernede i bunden, der har man altså en hastighedsberegner, og det man kan gøre herinde, det er, at man kan gå ind og taste den hastighed. Så jeg vil gerne cykle den her tur på med 27,5. Og når jeg retter de her tal, så vil I kunne se, så ændrer min tid hernede, og så vil I se, okay, det tager cirka 3 timer og 3 kvarter at komme rundt, hvis jeg har med 27 i snit. Den gemmer jeg, og så har jeg den her bane, og igen fuldstændig det samme, privat og offentlig, sendt den afsted, og så er det skabt. Man kan også godt rette banen direkte fra sin mobiltelefon. Det skal dog siges, at det er noget mere besværligt, end at sidde ved en PC. Men måden at gøre det på, det er, at man går ind på sin mobiltelefon, og inde på mobiltelefonen vælger man enten sine aktiviteter eller sin planlægning, og ind under planlægningen går man ned under sine baner. Man skal dog vide, hvis man går ind under en bane herinde, nu har jeg lige min testbane her, og klikker og duplikerer den, så misser jeg, at jeg har det, der hedder waypoints. Så kan jeg altså ikke sidde og rette selve banen. Så det, jeg vil gøre i stedet for, det er, at jeg vil gå op og klikke på redigere, og så kan I se her, der får jeg nogle sorte klumper. Det er de her waypoints, som jeg kan arbejde med. Jeg kan godt tilføje flere waypoints, men det er så fra mit slutpunkt, hvor at den så vil begynde at tilføje de her waypoints. Hvis jeg nu har et område, jeg vil have rettet, så zoomer jeg lige ind på min mobiltelefon, og går ind og klikker på det eksisterende stykke af banen, så sætter den et waypoint på banen. Klikker jeg og holder nede nu, så kan jeg tage det punkt og flytte på banen og placere, og så retter den så banen til i det her tilfælde. Og når jeg er færdig med det her, så kan jeg gå ned i bunden hernede, gå ned under banenavnet og kalde den testbane 2, og klikke gem. Så nu har jeg lige kortet lidt af min bane, så nu har jeg min testbane 2. Men som I kan se, så røg min testbane, den er der så ikke længere. Det er en måde at sidde og rette det på en mobiltelefon. Hvis jeg ønsker at oprette en bane direkte fra min mobiltelefon, så kan jeg gå ind og klikke på træning og planlægning, bane. Så er det 2 måder at oprette en bane på. Jeg tager selvfølgelig, at det skal være cykel på veje, gravel eller hvad det skal være, og går ind og vælger automatisk. Hvis jeg går ind og vælger den automatiske, så kan jeg gå ind og rette og sige, at jeg vil gerne have en tur på 50 km. Hvad retning skal det være? Nord. Hvad skal banen hedde? Klikker næste. Og så zoomer den ind på der, hvor jeg er, og så kan jeg sige, okay, hvor vil jeg gerne have, at mit startpunkt skal være? Det skal være her. Så klikker jeg, og så ud fra det startpunkt, så genererer den et forslag til en bane på godt og vel 50 km. I det her tilfælde blev den så 62 km. Det er en måde at skabe en bane. Lad Garmin bestemme. Hvis jeg lige går tilbage her, og det her, det gemmer vi selvfølgelig ikke, og går tilbage her, så kan jeg også vælge brugerdefineret. Hvis jeg går ind under brugerdefineret, så klikker jeg med min mus og siger, jeg vil gerne have, at mit startpunkt skal være et bestemt sted. Det skal være her.
Og så vil jeg gerne have et waypoint, og der vil jeg gerne køre op af den her vej. Og så begynder jeg ellers her at pege de her waypoints ind på min bane, og lige så stille få skabt den bane, jeg nu ønsker. Sådan der. Og nu er jeg færdig med min bane. Jeg kan selvfølgelig også her gå ind og skifte retning. Jeg kan gå ind og tilføje banepunkter og sådan nogle ting, som vi har snakket om før. Og den her kan jeg jo så gemme, og så spørger den om, hvad skal den hedde? Skal den være privat offentlig? Og fuldføre, og så har jeg skabt den bane. Så det er en måde at skabe en bane direkte på sin mobiltelefon.